Nora, hun står ude i køkkenet, hun er ved at lave mad. Vi leger restaurant. I en hektisk hverdag, der betyder det meget for mig, at jeg som far tager tid af til at være sammen med min datter. Jeg glæder mig til at se, hvad det er, hun har lavet til mig. Jeg prøver på far mad. Du kan tro, at far han glæder sig til at smage din mad, Nora. Øj, hvad er det for en lugt? Det er bare skinke. Nå, er det bare skinke? Hvad har du lavet? Jeg har lavet lort på den. Har du lavet lort på min mad? Nora, det er da ulækkert. Så er vi ikke lege i restaurant. Puh, ja.